Larsen, 7-0 ja. Over AGF. Hvad var det, der fungerede altså, for jer? Ja, vores spil generelt over hele kampen. Altså, vi kører mod banen i anden halvleg. Lidt udfordringer i første halvleg, men ellers synes jeg, vi sidder på dem hele kampen. Men det er ligesom om, at efter genstarten her over 17-ligaen, har det bare kørt rigtig godt for jer? Vi har haft en rigtig god opstart med, med masser af hård træning, hvor vi også udvikler os som hold. Ja, og vi har løftet os alle sammen, synes jeg, siden foråret også. Hvad er det altså i offensiven? Det er som om, I bare ved, hvor hinanden løber hen. Ja, vi har en god forståelse i forhold til hinandens løb, og hvornår vi skal spille den, og i forhold til, hvad vi skal gøre, hvordan vi har bolden. Og der altid skal være et løb foran boldholder. Det træner vi meget, og det har vi meget fokus på, og det viser vi også i kampen i dag. Og du ligger selv i den der 10'er position. Ja. Det ser også ud til at passe dig rigtig godt. Ja. Ja, jeg kan få bolden derinde og vende og dreje og få afslutning og ligge og spille den dybt, så det passer meget godt, ja. Var det lige før, at du var bekymret for i dag, at du skulle gå fra banen uden at score? Ja, det var jeg. Det er vigtigt for mig at få det mål, også til selvtilliden også. Jeg var lidt nervøs, men det kommer selvfølgelig. Ja, for du spiller overordnet i en rigtig, rigtig god kamp. Ja. Vil du sætte lidt ord på din egen præstation? Jeg vil sige, jeg føler, jeg er godt med hele kampen. Jeg får bolden, som også er det, som jeg skal gøre, fordi jeg er den spiller, som jeg er. Jeg føler, jeg spiller en god kamp. Hvis nu der er nogle Brøndby-fans derude, der sidder og måske ikke har set så mange U17-kampe, hvordan vil du så beskrive dig selv som spiller? Altså, hvad er dine styrker? Jeg er en spiller, der gerne, rigtig gerne vil have bolden. Der vil ligge og drible og spille første gang også tit, og så komme med i felt, når det er det, så jeg også få afsluttet og være med i mål. Ja. Fremhånden. Tak for det. Tak for det.